Hej og velkommen til en ny dag her i mit liv. I dag er det mandag, det er hverdag, og ja, jeg sidder lige her ved min computer, så ved at downloade en app, kan I se her, som der hedder Streamlabs OBS. Så den er ved at være fandme at downloade nu, og det, jeg er ved at downloade den, fordi så jeg bruger jo GeForce Xperia til at så optage med. Nu når det virker ordentligt, og så tænker jeg, så kunne jeg lige så godt slette OBS Studio og så downloade Streamlabs OBS, fordi så bruger jeg GeForce Xperia til at så optage med, altså spil, og så bruger jeg Streamlabs til, når jeg skal livestream, altså når jeg kommer til det, men det bliver nok først, når jeg er stoppet her på Linfjordskofi, at internettet ikke er stærkt nok. Nå, men skidt pyt. Men nu er jeg i hvert fald lige ved at downloade det, og så skal jeg lige have sat sådan nogenlunde op med streamdeck og sådan noget der. Og så bare lige lege lidt med den klokken, den er 9, nu klokken 0.40, så om 20 minutter, så klokken 9 og sådan noget. Så men i hvert fald, velkommen til en ny dag her i mit liv. Så har jeg fået pause fra skolen, og vi er faldet med at spise frokost nu. Der var sådan en suppe, så jeg fik bare et stykke toast med makrel, og så var der også flyt, sådan en helt hvidt flyt til, så den fik jeg to af, og ja, nu er jeg lige gået ind i Minecraft, fordi jeg skal lave min mob-spawner færdig. Så nu skal jeg bare lige sidde og så hygge lidt med det. Så har jeg fået fri fra skole. Og hvis det ser lidt lysere ud rundt omkring mig og sådan noget, så er det fordi jeg har skruet op for ISO'en, altså kameraets lysstyrke, fordi at jeg har set nogle af mine gamle vlogs, der havde jeg skruet ISO'en helt vildt højt op, og der så det altså meget bedre ud. Så det er derfor, fordi der er lyset, det er slukket her, og sådan, så der har ret mørkt også det, men nu når vi jo er gået i vintertid, så bliver der jo hurtigt mørkt. Så det er også blandt andet derfor. Men ja, jeg har set, at Hoppebold 02, han har uploadet en ny video, kan I se her. Hoppebold 02 har uploadet dansk GTA 5 starter forfra del 3. Så det er jo bare dejligt. Det er kun en dag siden, eller sådan, at han sidst har uploadet en ny video. Nej. Jo, det er lige præcis. Det er en dag siden, han sidst har uploadet en video, og nu har han allerede uploadet en ny en. Så det er jo bare dejligt, at han er gået han er kommet i gang med at spille GTA og lave GTA-video igen. Det er så mega dejligt. Så nu skal jeg lige sidde og så hygge lidt med at se den der video der. Så har jeg fået set den der video med Hoppebold 02, og ja, den var rigtig god, den video. Og så, ja, så... Det er jo på fredag, at David han stopper, altså samme som der fik min computer på internettet, så det er jo noget rigtig lort, altså fordi han kun var i praktik her på Livshøjskolen eller pædagogstuderende. Så stopper han her på fredag, og det er rigtig træls, fordi jeg havde lige et spørgsmål til ham, at jeg skulle have spurgt ham om. Men så var jeg nede i gruppe 3 her i dag, hvor det er mandag. Og spørge om David han var der, eller om hvornår han kommer i den her uge her og sådan noget. Og de sagde, at nej, David han er her ikke i dag, og han kommer først på fredag eftermiddag, fordi det der han stopper, så han kommer ikke hele den her uge her, han kommer først på fredag eftermiddag. Og jeg skal tidligt hjem, jeg bliver hentet af taxa klokken 11 om formiddagen fredag, fordi at jeg skal til tandlæge på fredag, og så skal jeg også i Storklub i Solsing, altså min gamle fritter. Så ja, og alligevel så ville jeg ikke kunne nå at få fat i ham, fordi at hvis jeg ikke skulle det, jeg bare skulle hjem til normal tid, så blev jeg alligevel hentet klokken 2, så det er altså simpelthen for sent det her. Jeg kan ikke få hjælp fra David mere, så nu har jeg kun en computer, jeg kan komme til, hvis jeg har problemer eller nogle spørgsmål om min stationær. Ja, og det jeg ville have spurgt David om, det var, at jeg havde jo fundet ud af, hvordan jeg kunne overføre alle mine spillere sådan fra disk C til disk D. Men jeg kunne kun få lov til at så overføre 4 spil, eller 4 apps. Jeg kunne ikke få lov til at overføre nogle spil, fordi når jeg går ind i indstillinger, og så jeg går ind for at så overføre,
Så får jeg alle på mine spil fra Steam og HitFilm Express og Chromecam og Streamlabs og sådan noget der. Der står der kun enten fjern eller rediger. Der står ikke en, hvor der hedder flyt app og spil til en anden disk. Så det er jo noget rigtig lort. Så nu må jeg lige her på, måske på fredag eller måske lørdag morgen, der skal jeg alligevel med min far ned i jorden computer, og så har jeg fået sat et hvidt panserglas på min telefon i stedet for sortet. Så må jeg lige høre dem nede i jorden computer, om de kan svare mig på problemet. Fordi det, ja, jeg er på det nu, når jeg ikke ser David mere. Det, så kan jeg jo håbe, at han kommer på besøg, men ellers så kommer jeg ikke til at se ham mere, desværre. Det ville passe meget bedre med, hvis det var sådan, at jeg skulle blive her på Limfjordskolen i den her weekend her, i næste weekend. For så kunne jeg jo godt få hjælp af David. Så det, ja. Men nu tænker jeg bare lige, jeg tror lige, jeg vil sidde lidt ved min computer og så spille lidt Minecraft. Så har jeg fået spillet lidt Minecraft, og jeg har fået bygget videre på min monsterspawner. Så det, nu er jeg snart færdig med den, så det er nu mega fedt. Men ja, vi har fået spist aftensmad nu, og der var rester fra i frokost, der er sådan noget suppe, noget med nogle grøntsager i. Og så var der pizzasnegl, så jeg valgte jo selvfølgelig pizzasnegl i stedet for. Så jeg fik 3 pizzasnegl. Den første pizzasnegl jeg fik, det var sådan en lille en, den var ikke så stor. Men så den anden jeg fik, den var godt nok stor. Den talte vist for sådan noget, for 3 pizzasnegl eller sådan noget. Og så den tredje jeg fik, det var også sådan en stor en. Så det var nu lækkert nok. Men jeg tænker faktisk bare, at jeg vil til at runde vloggen af nu, og så skal jeg til at redigere den. Jeg har stadig mit redigeringsprogram op her foran mig, fordi så tænker jeg, hvis jeg redigerer vloggen nu hvor den er 17:51, og jeg så får jeg garanteret vloggen op omkring 6:30 tiden der omkring måske. Og så har jeg lige et par timer, hvor jeg kan spille Minecraft og hygge mig indtil da. Så det tænker jeg, at jeg vil gøre. Men hvis du godt kunne lide at se med i den her dag her, så må du gerne like og abonnere min kanal og skrive kommentarer. Så ses vi i morgen til en ny dag her i mit liv. Men indtil da, så hej hej!